siger du, Sofia? Jeg har en vandalur. Jo, vi kigger også lige Netto, nu er vi lige i Brugsen. Jeg skal lige hente nogle pakker her i Brugsen. Jeg har lige bestilt noget nyt flot tøj, vi skal ind og hente. Vi tager en vandalur, ikke? Ej, vi venter lige og ser Netto. Kom, nu går vi lige ind i Brugsen. Citroner. Ja. Nu skal vi ikke lige gøre det hurtigt her i Brugsen. Ja. Fordi at vi skal også i Netto. Kom, skat. Åh ja. Kan det også tage en anden? Nej, jeg tror ikke, vi tager dem lige nu, skat. Nu går vi lige Netto og ser, hvad der er. Jeg skal bare lige herover og hente nogle... Fordi denne gang vil jeg gerne smage den der. Så tag to, hvis det er noget, der betyder meget for dig. Skal jeg med også med den? Vi tager nogle forskellige. Okay. Normalt bestemmer, hvad for en hun vil have. Nå, okay. Det er derfor, jeg tager nogle to forskellige. Så drejer vi ned her ved legetøjet, ikke? Men husk, vi også skal i Netto. Ej, mor, den er sjov. Vil I se noget? Den er gået i stykker. Hvad kan jeg se? Her, jeg tror, der er slangen er faldet ud, hvis det er en slange, der er væk. Nej, det er en lort. Var det en lort? Ja. En legetøjslort? Kan I se den? Jamen, jeg kan godt se det. Hvad kan jeg se? Må jeg se? Ja, der er en flue på lorten. Åh, hvor klart. Der er dem der, du har, Sofia. Ja. Nå, skal vi lige gå hen og finde... Jeg skal jo hen i postafdelingen og hente det der tøj. Og så kan vi jo gå videre i Netto. Og det er lidt tørt og bad. Så. Og bagefter, så går vi over til legetøjet. Okay, så sig lige hej hej. Hej hej, så kan vi snart. Så er vi i Netto. Kan du se det, Sofia? Med alle blomsterne. Før var vi i Brugsen. Jo. Før var vi i Brugsen, og nu er vi i Netto. Ja, det var derfor, du troede, vi havde handlet, ikke? Ja, det var derfor, jeg troede, hvorfor vi købte en bus. Ja, vi skal lige have en vogn her, skat. Ja, jeg kan det her. Okay. Her. Kan du putte den ind? Her. Ja, tryk den helt ind uden. Du må helst ikke tabe den. Nej, der. For det er den eneste mønt, jeg har. Så. Så skal du hive den ud, skat. Okay. Tak. Du skal hive den ud. Det var godt. Og så skal du huske, at du skal gå ind og stænge. Kan du huske, at snakke om det? Ja, sådan. Og så er vi to klar til at gå og kigge på blomster. Ikke blomster. Jo, vi skal da lige se på blomster, Sofia. Hvem er vi køber en vandmelon? Ja? Hvem er vi køber en vandmelon? En vandmelon, det skal vi. For jeg er på kur. Jeg skal altså lige have min taske heroppe i. En vandmelon? Jeg skal helt klart have en vandmelon. Men er det usundt eller sundt? Det er sundt. Det er rigtig sundt med vandmelon og frugt, så vi skal have masser af frugt og vandmelon. Og især nu jeg er på kur, så er det rigtig godt. Men det er ikke rigtigt, hvis man siger usundt, er det begge dele? Usundt, så betyder det, at det ikke er sundt, ikke? Men nu skal vi lige se på blomster, Sofia. Ej, prøv lige at se den rose her, Sofia. Den er flot. Ja. Der er meget smukke roser. Tag mig lige hånden. Vi kigger lige herovre. Jeg synes, det er lidt svært at vælge. Hov, er du med? Det er bare sådan nogle løg, hvor man kan så blomster, men det gider vi ikke. Og prøv at se det appelsintræ, Sofia. Eller det er ikke et rigtigt appelsintræ. Citrustræ. Ej, det er sødt, ikke? Nej, man kan ikke spise dem. Jeg tror bare, det er til pynt. Motomaltræ. Ja, men det ser ud som det er lidt vestenagtigt godt, ikke? Så tror jeg ikke lige, vi tager det. Ej, prøv at se hernede, Sofia. Wow, se de her lille af. Skal du ikke tage sorry?
Åh, hvor er det flot. Jo, men tror du ikke, den er ved at gå ud? Er den ved at hænge lidt med bladene? Det kan jo. Men det ser meget flot ud. Se lidt den der. Ja, ej, jeg tror, vi går ind i forretning. Jeg synes ikke lige, der er nogen blomster. Jeg lige synes, der ser gode og friske ud. Kom lige til mig, hånden skab. Der kører altså biler herude. Jeg tror ikke, vi køber nogen i dag. Ikke lige her i hvert fald. Sidste gang købte vi nogen, men der så de også rigtig gode ud. Ja. Så En pizzasnegl. Må jeg se din pizzasnegl? Du vælger altid den pizzasnegl i Netto. Kan du godt lide den? Mm. Skal vi lige huske at betale den op ved kassen, ikke? Og vi har købt vandmelon og nogle is. Og vi har købt æbler og rugbrød og bananer og jordbær. Flødeboller og blåbær. Vi har også købt meget sundt. Det synes jeg faktisk. Og prøv at se det her til kun 25 kroner. Det er sådan der kan lyse ud i haven. Jeg vil lægge vandballonen oven på det der lys. Spænd på det der lys, vi har købt til haven. Vi skal også lige have noget rødvin. Men vi kan lige gå her og hen og kigge, Sofia. Vi skal lige dreje igen, Sofia. Jamen, jeg elsker jo at handle i Netto, som I ved. Jeg synes, det er billigt, og jeg synes, det er hyggeligt, og jeg synes egentlig, det er gode ting. Og jeg synes også tit, de har sådan noget ekstra spændende legetøj, eller sommerting, eller hvad der nu er årstider. Og det synes jeg er meget hyggeligt at gå og kigge på. Så det kan vi godt lide, ikke, Sofia? Mm. Sofia, vi skal også lige have noget cola, hvis Natte kommer på besøg. Eller nogle af mine andre søde døtre kommer på besøg. Skal vi ikke tage sådan en, der er meget i? Der er 2 liter i den her. Jo. Pas lige på, skat. Ikke jeg... Ja, du falder. Jeg tror, at jeg fjerner det her fine lys, jeg købte til haven. Det er kun 25 kroner stykket. Jeg synes altså, det er flotte. Skal vi ikke tage... Hvor mange skal vi tage dem? 3. Vi tager... Ja, lad os tage nogle stykker. Måske også denne her? Jeg kan ikke så godt lide Faxe Kondi, men det kan jo være, at nogle andre kan det. Jeg kan godt. Kan du? Jeg elsker Faxe Kondi. Jeg tror altså, vi tager en til... Ja. Vi har jo en stor familie, der tit kommer på besøg, og i går havde jeg ikke noget cola. Der må Nadia få vand. Ja. Ikke? Nadia elsker cola. Det gør hun. Kom, skat. Har vi noget makrel hjemme? Så altså lige noget makrel. Og vi skal have dressing. Vi skal da have dressing. Tager vi 2 af dem, ikke? Kan du lige sige hej hej? Hej hej, tak for det, mand. Hvad var det, du så der, Anska? Meget smukt. Kapperjunker. Nå. Og sikke med ting, vi fik købt. Vil du lige hjælpe med at styre vognen, Sofia? Jo. Det er altså rimelig tungt. Åh, hvor vi fik købt mange ting. Men så har vi også fået fyldt op i huset, ikke? Ja, så mangler vi ikke noget. Ej. Vi har købt mere til mad. Ja, det trænger også til at få fyldt op. Vi gider nemlig ikke hele tiden skal handle, hvad? Så fik vi fyldt godt op. Så åbner jeg lige døren, Sofia. Og du fik lidt mælkesnitter. Så tjekker jeg lige bongen, hvis jeg har bongen et sted. Her den. Hold da lige op en lang bong. Det er næsten over skole, jeg læste en bong. Det er også 1700 eller andet, det er også vildt. Men så har vi altså også så lang tid, og man kan jo altså ikke få det billigere ved Netto, så man kan ikke gøre det billigere, så det er jo fint. Så... Nu er vi hjemme.
Og vi er altså nødt til at gå ind og bede Thomas om at komme og hjælpe med at bære ind. Jeg tror, han får et chok, når han ser, at jeg har købt for næsten 1.800 kroner. Hej Thomas, jeg stod lige og snakkede om dig. Det blev altså 1.800, skat. Ja, det kan jeg forstå. Hvad har du købt? Har du købt det i Netto? Jeg har købt halvdelen af Netto. Okay. Men jeg lover dig, du får det ikke billigere, du får det ikke bedre. Så er vi altså fyldt op. Det er godt. Men der er både poser hernede, og der er poser inde i bilen. Der er poser alle vejen til den pris. Ja. Men er det ikke rart at få fyldt op? Jo, jeg kan bare ikke slæbe alting. Sofia, vil du hjælpe? Ej, du skal altså lige tage juicen ind i bilen, skal jeg? Men prøv at se, det der skyr koster altså kun 20 kroner i Netto. Ja, det var billigt. Det koster altså nogle gange 35 kr. Brugsen, ikke? Jo. Så der er simpelthen så gode tilbud. Det er dejligt. Ja, jeg synes også, det er rart at købe stort ind, så skal man ikke handle hver dag. Nej. Så. Ej, hvor er du sød. Er den til mor? Ej, tak. Tak, Sofia. Så kys mig. Hvor er du sød, Sofia. Ja. Kan du tage legetøj? Nej, men det er fordi, Amalie skal til fødselsdag. Ja. Så du kan også lige tage noget andet legetøj. Amalie skal jo til fødselsdag hos nogen snart, ikke? I morgen. Og så er det rart at have nogle gaver, så kan jeg sige til Amalie, hvad synes du, din veninde skal have? Skal hun have det, eller det, eller det? Går du ind med det? Så bærer jeg blomsten ind. Nej. Ej, jeg joker bare. Jeg må heller lige hjælpe til. Hej, hej.